Hvad så altså? Velkommen til den episode. I dag, der skal vi lave noget helt specielt, fordi det er min første video på min nye kanal. Og ja, jeg skal fortælle, for det er de nye, så skal jeg lige fortælle, hvem jeg er, fordi det er ikke alle, der ved det. Der er nogen af jer, som kender mig fra Pax 5, Pax MC eller Quartz, som den har heddet igennem dagen, eller årene, eller hvad fanden det hedder. Men så er der også nogen, som kun kender. Jeg er en 11-årig dreng, som hedder Pax, eller jeg hedder det ikke rigtigt, men jeg foretrækker at blive kaldt det navn, og det gør jeg så også. Så ja. På den her kanal, der vil der komme survival games, der vil komme PvP, og der vil komme en hel masse PvP, altså survival games, og så vil der måske også komme noget fashion og noget SMP. Jamen ja, det var egentlig bare det eneste, jeg vil sige i den her kanaltrailer. Eller det er en kanaltrailer, det var lige, hvem er jeg? Så ja, jeg håber, at I vil følge med på en kanal, der skal nok komme noget. Vi ses.